Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Rieger. Her er vi fat i en rigtig let støvle, eller en sneaker, som man også kalder den. Den vejer næsten ingenting. Den laver et meget flot blåt materiale, og god kontrast med de hvide snørebånd og hvide syninger, som selvfølgelig også passer til den lyse sål. Sålen er et meget, meget blødt, fleksibelt materiale, og vejer faktisk ingenting. Hvis vi kigger indeni, så er det smart med blomstret for. Og så er der simpelthen aftagelig sol herinde. Man selvfølgelig kan tage op og lufte om aftenen, eller hvis man har sin egen specielt lavet sol, kan putte den i, så er der altså plads til den. Støvlen kan snøres godt til, så den passer både brede og smalle fødder. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.